Hej, jeg hedder Anders. Jeg går på en rytmisk højskole, kommer fra Herning. Det her, det er mit værelse, og nu skal jeg over spille trommer. Det her, det er trommeboksen. Nu skal jeg ind og øve. Jeg valgte den rytmiske højskole, fordi at jeg elsker at spille musik. Ikke fordi jeg har nogen intentioner om at fortsætte med musikken som noget professionelt, men mest på et hobbyplan. Men så tænkte jeg bare, at det her halvår, det vil jeg bare bruge på at fordybe mig i musikken og virkelig, virkelig blive god til at spille. Som trommeslager på DRH, så er der trommeworkshop hver tirsdag, hvor vi virkelig nørder igennem med hvilke bækner man skal have, hvilke skind man skal købe, og hvad for nogle træsorter der er gode for dine trommer. Og det er bare rigtig fedt at være alle trommeslagerne sammen i samme lokale, bare en gang om ugen, og få lige rigtig nørdet igennem. Her på den rytmiske højskole, der har vi samspillet cirka 4,5 timer om ugen, og det er rigtig fedt at få brugt sit trommespil i praksis med andre. Men udover de 4,5 timer, så er der også frit mulighed for at lave fritidsband, da øvelokalen lige står åben 24/7. Og hvis man skal øve trommer, så er der altid de to trommebokse nede i kælderen, man kan gå ned til.